Ja, og så tror jeg, vi er der. Så vil jeg gerne byde velkommen, og tak fordi du har valgt at tune ind på dagens webinar, som afholdes i regi af Fadets Forlag. Jeg hedder Joachim Sømark, og jeg er seniorredaktør her på forlaget, og så er jeg så heldig at få lov til at moderere slagets gang hen over den næste time. Og det er jo mit håb, at I har noget godt i vente. Men for lige at sætte scenen for det, der skal foregå, så er det jo sådan, at næsten dagligt, så læser og hører vi historier om et sundhedsvæsen under pres. Og det er både stemmer indenfra, og det er stemmer udefra. Der mangler midler, der mangler hænder, der savnes løsninger eller kompetent ledelse. Og så alligevel er der bred konsensus om, at vi har et sundhedssystem i verdensklasse. Og det er jo ikke en ny modsætning, denne. For det optager os, og det er grundlæggende en god ting, da et velfungerende sundhedsvæsen er en hjørnesten i vores velfærdssamfund. Men det er jo også dyrt at finansiere, og derfor er det ofte et ledelsesmæssigt opdrag at kunne håndtere nye krav og udfordringer uden et større økonomisk råderum. Og hvordan gør vi så det? Og det er jo noget af det, som vi skal snakke om og høre mere om i dag. Fordi i den kommende time, der stiller vi skarpt på 2 grundsøjler i sundhedsvæsenet, nemlig forskning og innovation, og hvordan disse 2 elementer kan være med til at løfte fremtidens sundhedsvæsen. Og det her tema er jo ikke grebet i den blå luft. Vi forsøgte tidligere på året at udgive på forlaget den her bog, Hvordan skaber vi fremtidens sundhedsvæsen? En antologi om betydningen af forskning og innovation, hvor man kan læse meget mere om det, der skal snakkes om i dag. Og i dagens anledning kan man købe bogen med 20% rabat, og det gør man ved at bruge koden Fremtidens Sundhedsvæsen i et ord på vores hjemmeside. Og nok om mig lige i første omgang. Nu vil jeg bare lige kort præsentere de 3 oplægsholdere. Det er Per Jørgensen, som er cheflæge i Human First. Det er Michael Bæk, som er professor for Syddansk Universitet. Og så er det Søren Barlebo Rasmussen, som er managing partner i Mobilize Strategy. De vil hver især komme med deres bud på, hvordan innovation og forskning kan gå hånd i hånd med bedre sundhedsvæsen i så fald. Opdraget er, at hvert oplæg må maks tage 15 minutter, og jeg går hårdt ind og afbryder, hvis tiden går over. Og så er der selvfølgelig også mulighed for at stille spørgsmål undervejs, og der skal man bruge chat-funktionen. Det vil ikke være muligt at åbne for mikrofonerne, så I skal skrive spørgsmål, og så medierer jeg dem efter det sidste oplæg, hvor oplægsholderne vil blive spurgt om det. Og det er klart, hvis der er nogle hyperaktuelle, konkrete spørgsmål, jamen, så kan vi selvfølgelig godt stille dem efter hver oplægsholder, men ellers så tager vi det hele til sidst. Så jeg håber, I er klar på at blive klogere. Det er i hvert fald sådan, at jeg giver ordet videre til første levende billede, som er Per Jørgensen. Og Per, vil du tage os videre herfra? Og mens du lige taler lidt, så åbner jeg for dit PowerPoint. Det vil jeg gerne. Tak for det, Joachim. Og Michael og Søren og jeg vil også gerne byde jer velkommen til det her webinar, hvor vi vil prøve at give jer nogle 3 smagsprøver på, hvad den nye bog hvad den indeholder. Men allerførst så har vi lyst til lige at sige tak til forfatterholdet, alle forfattere og forlaget for at have lavet en bog, eller bidrag til at lave en bog, sådan som vi havde ønsket os det. Men vi har fået nogle overskrifter. Jeg har fået den her overskrift om det at lave forskning og innovation efterfulgt af retningslinjer og databaser, at det er nok til at ændre klinisk praksis i en god retning. Michael kommer og fortæller lidt om både om forskning og innovation er et problem eller en potentiel løsning, og endelig så kommer Søren og fortæller noget om visionsorienteret forskning og innovation og innovationsbrugere. Ja, næste slide. Her gemmer sig i virkeligheden nogle stikord fra overskriften for lidt siden, nemlig forskning, innovation, kvalitetsudvikling og klinisk praksis. Og i virkeligheden så er det jo den trekant, man stræber efter at få til at klinge. Altså hvor forskningsrationalet går i retning af at få et evidensbaseret sundhedsvæsen,
og innovation efter et nyskabende, nytænkende sundhedsvæsen, så går rationalet bag kvalitetsudvikling på at få det lærende sundhedsvæsen, hvor man uhildet og fordomsfrit kigger på både egne og andres resultater. Og det er der simpelthen en hel masse arbejde i forvejen. Der bliver lavet meget godt arbejde, og der kommer også en hel del fornuftigt ud af det her. Men der er alligevel et spring til, at det så bliver en del af det, som patienterne møder, nemlig i klinisk praksis. Og det er det, vi lige kurserer lidt over her nu i bogen om, hvad er det nu for noget, det her med retningslinjer og forskning og database osv. Betyder det noget? Næste slide. Der er mange problemer og udfordringer i sundhedsvæsenet, alt efter hvad vi vil vælge at kalde dem. En kort udgave er jo den her. Flere af jer vil kende til den. At 60% af det, vi gør, der står vi på fast grund. Der er evidens for det, eller konsensus, guidelines, retningslinjer, hvad vi vil kalde det. 30% det gør nok ikke skade. 10% der risikerer vi at gøre skade. Og den sidste sætning er ikke mindre vigtig, at det i gennemsnitligt tager 17 år for bare at få implementeret 14% af det nye, som kan komme fra forskning eller innovation. Og det kommer vi tilbage til ordet implementering, vil jeg komme tilbage til af flere omgange. Næste slide. Det her med at få rationalerne bag forskning, kvalitet og klinisk praksis til at spille sammen, skrev vi en bog om her for et par år siden. Og efter at have skrevet den, så blev Michael, Søren og jeg enige om, at der var brug for at kigge lidt frem og se, kunne man med forskning og innovation være med til at hjælpe nogle af de udfordringer på vej, som sundhedsvæsenet står overfor her nu. Det kom der en bog ud af på 16 kapitler. Næste slide. Som vi strukturerede på den her måde, altså med 5 overskrifter, eller 5 dele, historie begreber, sundhedsvæsenets udvikling, ikke bare udvikling, men også de udfordringer, der står overfor. Hvor langt er vi med forskning og innovation i regioner og kommuner, og endelig de nye muligheder, der er, som måske kun sporadisk er gjort brug af. Og så endelig til sidst et europæisk perspektiv. Sådan er bogen struktureret, og som sagt med 16 kapitler. Næste. I et af kapitlerne, der dvæler vi lidt ved det her med, hvordan at man mange gange traditionelt, næsten sådan prototypeagtigt, tænker forskning vejen over til klinisk praksis. Man skal have fastlagt et forskningsspørgsmål. Måske er man inspireret fra grundforskning, så vi taler om translationel forskning. Så skal forskningen gennemføres, det skal publiceres, og det skal gerne oversættes til kliniske retningslinjer også. Måske ovenikøbet ind i andre tiltag inden for overskriften kvalitetsudvikling. Det er sådan den traditionelle vej, som mange tænker, at det er den rigtige og den eneste vej. Og det vi lige dvæler, der kommer meget godt ud af det her, det er, kan vide om det nu også virker. Kan vide om det i sidste ende virkelig ændrer klinisk praksis. Fordi ordet implementering står til sidst en ikke uvæsentlig del. Næste slide. Joachim, næste slide. Den her vil jeg ikke gå i detaljer med, den er omtalt i bogen, men den illustrerer blot, hvordan at man kan vælge at ændre praksis af 2 veje. Enten så kan man forbedre teknologien, altså det vil sige en hver sundhedsfaglig indsats. Den kan man bestræbe sig på, eventuelt via forskning, innovation, udvikling, og gå den vej. Man kan også bruge kræfter på at forbedre optag eller oversat til implementering. Og begge veje kan føre til det samme resultat, nemlig hvor man får reduceret risikoen for en sygdomsforværring eller død for den sags skyld. Så altså, her er en måde at tænke på, at det ikke nok bare at fremskaffe ny viden. Det er også et spørgsmål om at få det optaget, implementeret, realiseret, hvad man vil kalde det. Så det bliver en del af klinisk praksis for alvor. Og det er jo tankevækkende, hvordan man har brugt kræfter på at få folk, der forsker, til at snakke sammen med folk, der laver kvalitetsudvikling, selvom det er grundlæggende 2 forskellige rationaler. Men der kan være et spring op til den kliniske praksis. Det hedder implementering, det hedder også ledelse. Næste slide. Implementering, som vi har nævnt et par omgange, kan være mange ting. Og det er ikke sikkert, at alle sådan i dagligdagen gør sig de store overvejelser om, hvad det kan være for noget. Men her er et Cochrane Review, som dykker ned i hvert fald nogle af de mest brugte implementeringsmetoder eller indsatser.
Passiv indsats, det er den forskerne primært bruger. Man publicerer og gerne jo helst i internationale tidsskrifter. I virkeligheden så har det minimal effekt i forhold til klinisk praksis. Man kan også have skræddersyede interventioner, blandt andet kliniske retningslinjer, og det er sådan en lille til moderat effekt, siger det her review. Og endelig så kan man bruge audit, feedback og så videre, andre ting, der man kan opnå en variabel effekt. Men tilbage står, at implementeringserfaringer og også implementeringsforskningen, de tilsiger, at en ting er metoder, men den kontekst, man forsøger at implementere i, er altafgørende. Nogle metoder vil virke godt i nogle kontekster, og slet ikke i andre. Så implementering er ikke bare noget, en fast måde at gøre tingene på, men det er værd at opmærksom på, når vi er optaget af forskning og innovation i bogen her, at det med at publicere forskningsresultater ikke rykker verden alverden. Næste slide. Jeg vender lige tilbage til den her, fordi den er, synes jeg, tankevækkende. I kan også læse det med blot den her gang. Det tager gennemsnitligt år, at bare 14% af nye opdagelser kommer ind i praksis. 17 år, 14%. Der er selvfølgelig undtagelser. Vi kender alle de undtagelser, der skete under covid-tiden, hvordan tingene pludselig kunne gå ufattelig hurtigt. Og det er jo tankevækkende, hvorfor det netop gik så hurtigt. Men vi har et problem med at få omsat den nye viden, vi opnår via forskningen. Ny slide. Den her tegning vil Søren komme tilbage til lidt senere. Men den illustrerer meget godt den kløft, der risikerer at være mellem drift og udvikling, og hvor vores tænkning mange gange går på, at forskning og innovation den foregår over i udviklingsdelen. Og så skal der ellers ske en hel masse, inden det bliver en del af driften. Det er måske på sin plads at overveje, dels hvordan kan man gøre den vej, eller den bro, som vi også i bogen kalder for innovationsbroen, hvordan kan vi gøre den kort og bred, så der er en hurtig gensidig trafik. Men vi kan også overveje, om man kan starte over i driften og formulere det, der kan være en mission, en fælles mission, som man påtager sig, og så laver forskning på den baggrund. Det kommer Søren også ind på. Men broen her, kløften her, illustrerer den udfordring, der er mellem at få ny viden og få det gjort til en del af klinisk praksis. Det kan også være, at man kan angribe det på en anden facon. Det kan være, at man kan prøve at gøre kløften kort ved at sige, at drift og udvikling, i det her tilfælde klinisk praksis og forskning, at man kan samle det i en fælles strategi, så det ikke foregår separat eller parallelt. Næste slide. Det er det, man prøver at kræfte med i det, der hedder Clinical Academic Groups, som man prøver forskellige steder i Danmark og også i det nære udland, måske primært i England og Australien. Og her har man altså sagt, at forskning, uddannelse og klinik, det hører sammen i den selv samme strategi. Man får en samlet strategi, ikke separate, ikke parallelle forløb, en samlet strategi for de her 3 elementer, og man har en fælles ledelse for, hvordan man får det implementeret. Det tror jeg, at der gemmer sig en hel del muligheder i, som man så er ved at afprøve forskellige steder i landet. Næste slide. Det her det er et eksempel på, nu nævnte Joachim i starten, at det arbejde, det er Human First, de arbejder faktisk sådan et sted, hvor man forsøger at samarbejde om banebrydende forskning, udvikling, uddannelse og klinik, altså sådan en stor tværsektoriel klinisk akademisk gruppe med Aarhus Universitet, Professionshøjskolen VIA University, Region Midtjylland og de 19 kommuner i regionen. Det er ikke helt let, men spændende, udfordrende, krævende og interessant at prøve at få lavet forskning, udvikling, uddannelse, klinik på den måde. Næste slide. Så kan forskning og innovation ændre klinisk praksis? Ja, forskning med efterfølgende kvalitetsudviklingstiltag kræver implementering. En implementering, som man nok ikke i dagligdagen gør alverden ud af at være opmærksom på vanskelighederne ved betingelserne for at kunne udføre i netop den kontekst, hvor man ønsker det indført. Innovation, der jo defineres som noget nyt, nyttigt og nyttiggjort, og læg mærke til det sidste med, at det skal være nyttiggjort. Det skal altså allerede være implementeret, for man for alvor kan snakke om innovation. Men det er ikke absolut forskningsbaseret.
Der er både forskning og innovation fordrer ledelsesmæssig prioritet, opmærksomhed og overvejelse af implementeringsmetoder og alternative veje over innovationsbrugen. Og nu en dag, hvor Robusthedskommissionen, som Michael vil komme ind på lidt senere, vil snakke om de anbefalinger derfra, så læg mærke til den der ledelsesmæssige prioritet. Altså, der er en ledelsesmæssig prioritet, om man vil arbejde med forskning eller innovation. Man vil gøre begge dele. Vil man bruge kræfterne på at implementere det, man kender allerede for at opnå det, for at komme hurtigst i mål, eller vil man bare sætte noget nyt i gang med de års ventetid, der risikerer at være der? Er der også en ledelsesmæssig prioritering i, hvad det er for nogle retningslinjer, man vil gøre brug af? Inden for kræftområdet, i det, der hedder DMCG-regi, der er der lige nu ca. 300 retningslinjer med hver 10 anbefalinger. Det er 3.000 anbefalinger. Det siger sig selv for de fleste, at det er stort set umuligt at få det implementeret og monitoreret efterfølgende. Så der er også en ledelsesmæssig prioritet i det. Næste. Se, vi tre har interesseret os i stigende grad for ledelse undervejs i at skrive den bog, som I så kan købe nu her. Men der er meget mere at hente, tænker vi. Så vi har lavet en aftale med Fælles Forlag om, at i forsommeren 24, der kommer der en bog med den her titel, Hvordan leder vi fremtidens sundhedsvæsen? En antologi om strategiske dilemmaer og praktiske ledelsesgreb. Og vi har nu fået et meget kompetent forfatterpanel på plads, så det glæder vi os til at kunne fortælle om en anden gang. Men lige nu, slut. Tak for opmærksomheden. Ja, tak til dig, Per, for et glimrende oplæg. Og jeg vil så samtidig byde værsgo til Michael Bæk, som er den næste oplægsholder. Og Michael, hvis du har et PowerPoint, så ja, du starter det bare op, hvis du kan. Det har jeg, og jeg skal lige have det til at fungere. Og jeg kan lige sige, at Per overholdt tidsgrænsen. Så fint. Så. Og Joachim, ser det fornuftigt ud nu? Ja, det ser fornuftigt ud. Det er godt. Tak. Jamen, og det ser stadigvæk fornuftigt ud. Jeg skal lige have skærmene nemlig. Ja, det er lidt småt, måske. Du kan gøre det til fuld skærm. Ja, nu tager jeg, undskyld, det er den sædvanlige problemstilling. Nu tager jeg lige stop. Undskyld. Det er stadigvæk den lille skærm, eller undskyld? Ja, det er ikke fuld skærm i hvert fald. Men der er en, der siger, at den står i præsentationsvisningen. Så er det... Ja. Så er den der. Godt. Undskyld. Det er altid det der med teknik. Vi har testet det, og det på trods af det. Nå, tak, og tak for muligheden for at tale i dag. Og det, som Per også annoncerede, jeg skal prøve sådan at tage et par af de kapitler, eller et af de kapitler, vi har for den her bog. Og i virkeligheden stiller selv det spørgsmål, er innovation, forskning, er det en del af problemet eller en del af løsningen? Og svaret er, at det både er en del af problemet og en del af løsningen. Så det skal jeg prøve at se, om jeg kan forklare en lille smule. Se, vi møder jo en hel række af de tendenser, Joachim var lidt inde på det indledningsvis. Altså ting, der presser os, ting, som omvendt også samtidig er løsninger på det, som presser os. Vi har demografien, det kan vi ikke rigtig lave om på. Han har sagt, det er noget, der presser os. Og det vi også samtidig så ser, det er, at der er nye udviklinger, som på den ene side både giver bedre muligheder for at behandle, men også samtidig er det, der presser vores udgift. Men det er også en del af det, som skal være løsningen på de her demografiske problemstillinger, som vi står overfor. Så man kan sige, at når vi ser forskning presse os, så er det fordi, at i nogle tilfælde, så de nye løsninger, som vi ser, det giver nogle gange nogle større enhedsomkostninger, altså den enkelte behandling eller det behandlingsforløb, vi kan give, jamen det med de nye og mere avancerede ting, vi kan gøre, ja, så koster det også noget mere.
På sigt kan man selvfølgelig håbe på, at enhedsomkostningerne de falder. Det gør det i nogle tilfælde, det gør det ikke i alle tilfælde, men på sigt sker der noget. Vi kan også se, at nye behandlinger selvfølgelig udvider behandlingsmulighederne. Vi kan behandle flere, vi kan behandle med et bredere visitationssæt osv. Og i nogle tilfælde, selvom vi ser lavere enhedsomkostninger på behandlinger, ja, så begynder vi også at samtidig bruge nogle af de her forskellige sundhedsydelser til langt flere, end vi havde tidligere. Så samlet set altså nogle udfordringer i forhold til det udgiftspres, som vi står overfor. Det vi selvfølgelig skal begynde at tænke over nu, og det er noget af det, jeg også vil vende tilbage til allersidst i forhold til Robusthedskommissionen, det er jo at sige, kan vi blive endnu bedre til også at rette vores forskning, ikke blot på at udvide nye dyre behandlinger, men også at finde ud af, hvornår og hvordan er de her behandlinger faktisk velegnede, sådan at vi ikke kommer til at give dem unødvendigt eller uhensigtsmæssigt, og i nogle tilfælde også måske får endnu mere forskningsaktivitet rettet blikket hen mod at sige, hvad er det for noget aktivitet, vi potentielt skal seponere eller stoppe med at lave, fordi det faktisk ikke er formålstjenligt, det er ikke en hensigtsmæssig måde at behandle på. Og det er i virkeligheden en ret vigtig forskningsmæssig opgave, der står foran os, nemlig at finde ud af, der er noget, vi skal lave, men der er også noget, vi skal lave noget mindre af, men hvornår og hvordan er det, vi egentlig skal lave noget mindre af noget af den her aktivitet her. Den her dagsorden er jo også præget af det, som man blandt andet fra OECD har ligesom sagt, jamen der er nok noget, der ligner 20, måske op til 30% af det, vi laver, som faktisk ikke er hensigtsmæssigt. Det giver enten en meget lille værdi eller ingen værdi, og i nogle tilfælde faktisk giver den negativ værdi, den aktivitet, vi har i sundhedsvæsenet. Og i den periode, hvor vi kommer ind i, hvor vi ser et øget demografisk pres, hvor vi faktisk ikke kan imødekomme alle de behov, der er, ja, så er det vigtigste i hvert fald at prøve at få sagt, hvordan kan vi komme af med det, som er uhensigtsmæssige behandlinger, som enten giver meget lille eller ingen værdi, eller især der, hvor det selvfølgelig giver en egentlig negativ eller skadelig virkning. Det her fokus er begynder at blive et stærkt fokus, men jeg vil også nok sige, at det er vel rimeligt at sige, at forskningsmæssigt og den aktivitet, vi har rent forskningsmæssigt, er blikket ikke rettet så meget i den her retning endnu, men det er noget af det, jeg vil i hvert fald opfordre til, at noget som det, vi har beskrevet en lille smule ned i det her bogkapitel. Når vi ser på værdien af forskning, så kan man sige, at en del af den værdi, den kommer selvfølgelig af, at vi har produceret noget nyt viden og oversat den nye viden. Men en virkelig vigtig kanal for det her med at tænke over forskning og værdien af forskning og innovationsmiljøer, det er, at det ikke er alene det, vi får ud af det, den viden, vi producerer, men det er også lige så meget den kapabilitet, vi opnår ved at have et forskningsmiljø, ved at have et stærkt innovationsmiljø, som er kapabiliteten til at optage viden fra alle mulige andre. Og forudsætningen for, at man kan producere forskning, det er, at man faktisk kender forskningsfronten. Og værdien af at kende forskningsfronten og de værdier, den viden, der kommer fra forskningsfronten, det er jo lige præcis, at vi netop måske faktisk bliver endnu bedre og endnu hurtigere til at optage den viden, som det er. Så derfor kan det faktisk være vigtigt, at vi netop har forskningsaktivitet, ikke blot på nogle få udvalgte universitetssygehuse, men at vi faktisk har forskningsaktivitet relativt bredt rundt i hele vores sundhedssystem. Hvorfor er det så, at vi nogle gange fejler, når det er, vi nu siger, at jamen, vi vil gerne have noget mere viden, vi vil gerne implementere den her viden? Ja, nogle gange er det, fordi vi nogle gange søger lidt for simple svar, og det er også fordi, at den viden, jamen, den skal indarbejdes i den kontekst, som vi er i. Og på den måde skal vi ikke tro, at forskning i den forstand leverer universelle løsninger. Det giver inspiration, det giver idéer til noget, vi skal have oversat ned i vores egen kontekst. Men det kræver også, at vi begynder at have implementeringsforståelser, som gør, at vi selvfølgelig hele tiden orienterer os mod, hvad den nyeste viden er på et område, altså at vi handler videnskabeligt, at vi forstår videnskabelige resultater, men samtidig også, at vi omfavner kompleksiteten, og faktisk kan være med til at oversætte den viden, der kommer fra forskningsresultater, men netop omfavner vores egen kompleksitet og skal oversætte de resultater, vi har. Og det her, det er sådan et bud på en implementeringsmodel. Der findes flere forskellige derude, som er med til at give os den her forståelse af, hvad implementeringsudfordringerne er, men netop det her med at prøve at få favnet for kompleksiteten, engagere og styrke det, som vi skal gøre.
Jeg vil bruge mine sidste minutter på ligesom at sige noget om det, vi har sagt fra Robusthedskommissionen i dag, som vi har offentliggjort her kl. 11 i dag, og som er vores bud på, hvad er det, vi skal rette os hen imod. Og det, vi har sagt, ja, vi i virkeligheden har sådan 6 overordnede præmisser, som ligger til grund for de her 20 anbefalinger, som vi har. Og den ene præmis, det er, at vi kan ikke bruge en uforholdsmæssig stor andel af arbejdsstyrken. Det vil sige, det kan godt være, at vi kan bruge lidt færre, men vi kan ikke lade det stige, fordi den andel af arbejdsstyrken, som vi allerede bruger, ja, den kan vi ikke tillade os at lade stige. Og det er jo ud fra en betragtning om, at der skal også være plads til nogle skolelærer, der skal også være nogle pædagoger, der skal også være nogen, der stiller vindmøller op, og der skal være så mange andre ting, som vi også gerne vil producere i vores samfund. Så vi har i stigende grad puttet en større og større andel af arbejdsstyrken ind i sundhedsvæsenet, og det er der nok en grænse for, hvor langt vi skal gå. Så siger vi også, at der er behov for prioritering. Forhåbentlig også faglig orienteret prioritering, altså at vi faktisk lærer fagligheden tale, og netop som jeg snakkede om det her med at prøve at finde ud af, hvad er det for noget, vi ikke skal gøre, eller vi skal gøre mindre af, fordi det faktisk måske ikke havde den gavn, som vi havde forestillet os. Men også, at vi får lavet differentiering. Altså, der er nogen, der måske skal have noget mere. Der er også nogen, der måske kan nøjes med noget mindre, eller nogle mindre ressourcekrævende typer af indsatser. Så skal vi kigge på arbejdsmiljø. Vi skal have kigget på, hvordan det er, vi prioriterer vækst, innovation, kvalitet i det primære sundhedsvæsen. Noget, som vi måske ikke helt har forsket så meget i, eller brugt så meget af vores energi på netop det primære sundhedsvæsen. Så hvordan er det, vi får flyttet eller får samlet også aktivitet på tværs, altså forsknings- og innovationsaktivitet i et samlet sundhedsvæsen, hvor vi også skal opbygge i højere grad det primære sundhedsvæsen. Så skal vi kigge på strukturel forebyggelse, og vi skal se på både social og geografisk ulighed, og hvis vi ikke gør noget, er risikoen, at så at sige, de stærke tager, og at vi dermed forværrer den geografiske og sociale ulighed, som der måske allerede er i dag. Se, det her det er de 20 anbefalinger, og det er selv sagt umuligt for mig at gå igennem dem alle sammen, så lad mig egentlig bare prøve at tage et par stykker, som jeg vil lige kaste et blik på. Nu troede jeg havde nogle kasser. Det havde jeg ikke. Skidt byt. Hvad hedder det? Et af de ting, som vi siger, for eksempel anbefaling 3, det er, at vi skal styrke prioriteringen gennem fælles beslutningstagen, gennem differentierede tilbud og gennem øget egenomsorg. Og det her det er en af de anbefalinger, som vi tror rigtig meget på dem alle sammen, og vi tror på, at den samlede, kan man sige, sæt af anbefalinger er det, der skal til for at gøre vores sundhedsvæsen robust. Men for eksempel de her omkring prioriterings 1, 2, 3 anbefalingerne, ja, det er i virkeligheden under det ligger der, vi vil rigtig gerne have noget solid faglig viden for, hvornår er det, vi hvornår skaber det god værdi, sundhedsmæssig værdi, hvornår kan det i nogle tilfælde måske godt undværes, måske er det faktisk, hvor er der noget, der decideret er uhensigtsmæssig behandling. Og det kræver selv sagt, at vi har noget solid dokumentation for, hvornår det er tilfældet, hvornår det er uhensigtsmæssig behandling. Så under de her ligger der i virkeligheden et ønske om både en orientering i forhold til, hvad det er for en type forskning, vi gerne vil se fremadrettet, men jo, at det beror også på, at vi inddrager i høj grad faglig viden omkring, hvad det er, der skaber værdi. En anden, som jeg måske også vil tage fat på, som vi peger på i den her anbefaling 6, det er, at vi siger, jamen i nogle tilfælde skal digital og teknologisk være den første løsning, eller den primære default løsning, som borgerne, patienterne, de så at sige møder. Er vi der i dag? Ikke helt vel. Vi har små, gode pilotforsøg og nogle konkrete indsatser på nogle områder, men vi har vitterligt behov for en større grad af viden om, hvordan er det, vi kan man sige, anvender og skalerer nogle af de her, og på den måde i virkeligheden med den bro, som jeg ved Søren vil fortælle meget mere om, innovationsbroen, hvordan er det vi reelt faktisk får styrket den bro, så vi kan skalere nogle af de pilotforsøg og noget af den viden, som der allerede eksisterer, og i nogle tilfælde jo også generere endnu mere viden omkring, hvad det er for nogle løsninger, som der skal til for, at vi kan komme i mål med den her anbefaling 6 omkring, hvordan vi potentielt kan levere nogle måske endnu bedre
men i hvert fald også nogle mindre ressourcekrævende løsninger. Og bare for lige at tænke jeg selv, han har sagt, hvor mange af jer kunne måske potentielt have været irriteret over netbank, da det blev introduceret, men hvor mange af jer vil reelt faktisk undvære den løsning i dag. Det tror jeg ikke, at der er mange af jer, der vil. Dermed er jo ikke sagt, at alle kan bruge netværken, og det er jo så dem, vi måske skal tage ekstra meget vare på. Men det skal der være kræfter til, men forudsætningen for, at vi har de kræfter, det er altså, at vi så at sige har givet nogle bedre, sådan set for de fleste, men jo også mindre ressourcekrævende løsninger. Jeg kunne tale meget mere om Robusthedskommissionen, det har jeg ikke tid til nu. I hvert fald tusind tak for tiden her, tusind tak for at lytte med. Ja, tak Michael. Tak for flot oplæg og rigtig spændende med det nyeste fra Robusthedskommissionen. Det er virkelig flot, at du har det med. Og så vil jeg give ordet videre til Søren Barlebo Rasmussen. Og endnu en gang, Michael holdt også tidsplanen rigtig flot. Så der er lagt pres på over på Søren. Men vi har lidt god tid, så ordet er dit. Jamen, tak for det, Joachim. Og det er jo fantastisk at være den tredje taler i et webinar, og lige efter Michael har kommet med Robusthedskommissionen, og der er nyhedsværdi. Men jeg skal gøre, hvad jeg kan for at holde os levende her. Kan missionsorienteret forskning, innovation via innovationsbroen skabe reelle forbedringer i fremtidens sundhedsvæsen? Svaret er jo selvfølgelig ja. Og hvis man så spørger, kan vi blive meget, meget bedre til det her? Ja, det kan vi helt sikkert, og det er det, jeg vil prøve at komme ind på. Og mange af de ting, I siger her, er selvfølgelig også en del af bogen. Jeg vil starte med Clayton Christensen, Harvard-professor i mange år. Hans tema er innovation. Han er særlig kendt for begrebet disruptive innovation, som har spredt sig til hele verden. Clayton Christensen siger, at vi forstår ikke helt, hvad innovation er, hvis vi ikke forstår forskellen på en boremaskine og hul i væggen. Og det hænger nok også sammen med, at vi er rigtig gode i sundhedsvæsenet, tænker jeg, til at forbedre vores boremaskine. Vi laver rigtig meget forskning, og vi laver rigtig meget innovation. Vi laver det, man kunne kalde faglig innovation, som hele tiden forbedrer den måde, vi laver behandling. Men i Clayton Christensens terminologi, så er det nok, at vi løbende hele tiden forbedrer vores boremaskiner. Men hvis man, som han siger det, vil forstå, hvad innovation virkelig kan være, jamen så er det netop at se forskellen på boremaskinen og hullet i væggen. For som han siger, hvis man igennem rigtig mange år har produceret boremaskiner, og folk køber boremaskinerne, og man forbedrer boremaskinerne, og folk bliver endnu gladere for boremaskinerne, så kan man få en fornemmelse af, at folk har brug for boremaskiner. Men som han siger, intet kunne være mere forkert. Det er måske 5% af dem, der køber en boremaskine, der har brug for en boremaskine. De allerfleste har ikke brug for den. De 5% af boremaskinefetisisterne, dem der har 12 boremaskiner hængende op i værkstedet. De 99 andre procent, jamen de har ikke brug for en boremaskine, de har brug for et hul i væggen. Og hvis vi virkelig skal innovere den måde, vi laver sundhedsvæsen på, den måde, vi behandler syge, den måde, vi forbedrer folkesundheden, den måde, vi gør noget for sundheden i vores samfund, så er det nok at begynde at fokusere mere på hullet i væggen, end på at forbedre vores boremaskine. Og det er her, hvor innovation bliver noget andet end vores faglige innovation, der gør de faglige behandlinger endnu bedre. Jeg tror også, det er vigtigt at kigge ind i det sundhedsvæsen og sige, at det er et sundhedsvæsen, hvor vi jo i mange år har arbejdet på at lukke gabet mellem ressourcesituationen og forventningerne til produktion og kvalitet. Og hvor vi i mange år har arbejdet med stordriftsfordele, centralisering, strukturreformer, hvor vi har arbejdet med effektivisering, lean, new public management, alt sammen meget godt. Men man kan sige, at det er anderledes end det, vi måske i dag er i gang med, hvor vi gerne vil have mere innovation, mere systematisk udvikling, og hvor vi også begynder at kigge på, hvordan er det egentlig, vi adresserer hullet i væggen. Og måske er det også rigtig vigtigt at sige, at noget af det, vi har gjort i fase 1 og 2, det gør det vanskeligt at komme i gang med fase 3.
Det må vi nok se i øjnene, at hvis vi har effektiviseret og standardiseret alt for meget, så kan det i sig selv være en udfordring for rigtigt at komme i gang med fase 3, hvor vi laver innovation på den store klinge, kan man sige. En anden ting, der er for mig at se udgangspunktet for fremtidens sundhedsvæsen, det er jo også, at vi har et sundhedsvæsen, hvor man kan sige, den allerstørste organisation, backbone-organisation i vores sundhedsvæsen, hospitalet, det man på internationalt kalder The General Hospital, det er en organisation, der er udviklet gennem de sidste 50-60 år til i meget høj grad at adressere de sundhedsproblemer, som ligger oppe i øverste venstre hjørne. Hvor vi har brug for det mere akutte, hvor vi har brug for det teknologiske. Og det, der er udfordringen, det er, at alle de sundhedsproblemer, vi i øvrigt har i vores samfund, de skal på mange måder op i den her General Hospital. Og det er en udfordring, fordi netop noget af det, der vokser, er det nede til højre, der hvor man kan sige, det er meget mere adfærdsændringer, og det er ikke konsekvenserne her og nu, det er intensivt, det er akutte, det er meget mere langtidseffekten af for eksempel at have kol eller diabetes 2, som påvirker vores sundhedssituation. Og i dag har vi lavet et sundhedsvæsen, hvor rigtig mange af de ting nede i højre hjørne, nederste højre hjørne, de skal op til The General Hospital. Og det er både en dyr løsning og ikke altid en fantastisk løsning for vores patienter, og så alle sammen jo. Derfor kan man se, at man internationalt gør, hvad man kan, for at sige, kan vi ikke få behandlet tingene nede i højre hjørne på en anden måde, og hvor The General Hospital måske spiller en anden type rolle. Stadigvæk er jo en central organisation i vores sundhedsvæsen, men vi skal måske mere have The General Hospital som nogen, der støtter en behandling nede i højre hjørne, i stedet for at patienterne nødvendigvis skal komme ind til os. Og hvis man kigger rundt omkring i verden, jamen så er der jo rigtig mange, der arbejder på det. Det er jo ikke en dansk opfindelse. Og den her rapport fra The King's Fund siger det meget godt, at vi har 3 scenarier for fremtidens akuthospitaler. Hospitaler som øger, the worst case scenario, en tilbagevend til the fortress mentality. Og hvis man skal illustrere det, jamen så er det måske at se hospitalet som en organisation, hvor vi har de store stamafdelinger. Vi bruger rigtig mange af vores ressourcer på at drive stamafdelingerne. Vi bruger rigtig få af vores ressourcer, men dog nogle af vores ressourcer på forskning og innovation. Og vi bruger også lidt på samspillet. Og man kan sige, det der jo er prøvet at illustrere i figuren her, det er også, at vi har lavet netop en borgring, en dobbelt borgring rundt om det her, fordi at få produktion, kvalitet og økonomi til at hænge sammen i den her organisation er ekstremt kompliceret. Det er the worst case scenario. De lidt bedre scenarier, det er jo det her at se hospitaler som del af et system, og et del af en større integreret system, hvor vi gør tingene anderledes. En måde at illustrere det på her, jamen her har vi også et hospital, der er stadigvæk store stamafdelinger. Nu er der også ambulatorier, der er en stor farm, fælles akutmodtagelse, og de spiller sammen med andre farmer, og de spiller sammen med kommuner og patienter og pårørende og patientorganisationer. Det er meget mere et populationssamspil, det er meget mere et regionalt, geografisk samspil, og det handler om at tage ansvar for den samlede population. Og her bruger man selvfølgelig også rigtig mange af vores ressourcer på at drive det her system, men man bruger endnu flere ressourcer end tidligere på forskning og innovation og samspillet. Og det er for mig at se en kæmpe udfordring at gå fra venstresiden og mere til højresiden. Og jeg tror, at mange af os oplever, at vi er på vej mod højresiden, men det er jo specielt, når vi er i en situation, hvor vi har brugt mange år på at effektivisere og standardisere over på venstresiden, så er der ikke så mange ressourcer tilbage til at bevæge os i retning af højresiden. Og vi har brug for hurtigere at bevæge os imod højresiden. Jeg synes, der er rigtig mange eksempler på, at vi gør noget for at lave samspillet mellem de forskellige aktører bedre. Her ser I for eksempel Greater Copenhagen Health Science Partners, der jo laver de her clinical academic groups, som gerne vil have mere basal forskning og mere klinisk forskning og mere klinisk arbejde koblet sammen inden for nogle forskellige fagområder.
Per har allerede vist Human First, også sammensat tænkning. Her er det i psykiatrien i Region Hovedstaden med KAX, nu med K i stedet for med C. Og her har vi KUF, klinik, uddannelse, forskning, og det er hospitalsenhed midt. Bare for at sige, der er jo mange ting i gang derude for at få forskning og innovationsbenet styrket. Og også få lidt flere ressourcer til det. Men det er ikke nok at styrke forskning og innovations- og uddannelsesbenet. Det er også rigtig vigtigt, som Per var inde på, at vi får det tæt på den kliniske praksis. Og det er måske her hovedudfordringen står. Hvordan er det nu, at vi ikke kun får styrket forskningsudvikling, innovationsudvikling, uddannelseskoblingen, men får det hele vejen ind i det kliniske. Og det er også her, hvor man må sige, at vores forskningssystem er under forandring. Vi har haft et forskningssystem, der har haft meget fokus på først at lave forskningen, og så inden for nogle områder, særligt naturvidenskab, det mere tekniske, medicinske, så har vi kigget på, er der brug for innovation. I fremtiden har vi nok et forskningssystem, hvor man vil sige, jamen den her type forskning, vi laver det mere basalt, og så ser vi på innovation bagefter, den skal vi stadigvæk lave. Men vi har også brug for en anden type forskningssystem. Og igen er Clayton Christensen en fortleader, men også en person som Mariana Mazzucato for UCL har arbejdet rigtig meget med, at vi skal lave et forskningssystem, hvor vi ændrer retningen. Vi har i dag et forskningssystem, hvor retningen er meget fra forskning og innovation ud i samfundet. Hun argumenterer for, at vi er på vej til at lave et forskningssystem, hvor retningen går mere fra samfundet, som definerer nogle missioner, nogle problemer, nogle huller i væggen, nogle job that needs to be done, som vi så beder forskningssystemet levere på. Og det vil sige, at det er en proces, hvor vi demokratisk, politisk, gennem diskussioner i vores samfund siger, det her skal vi have gjort noget ved, og nu vil vi gerne bestille hos forskning- og innovationssystemet, at de er med til at levere på det. Man kan sige, at vi går fra at pushe noget ud i samfundet, til at samfundet begynder at trække eller efterspørge noget. Og hvor man på venstresiden er meget fokuseret på den tekniske innovation, teknologiske udvikling, så på højre siden har vi både den mere tekniske og den mere sociale innovation. Og hvor det med de samfundsmæssige adfærdsændringer også spiller en enorm rolle. Og de her missioner, de er på vej gennem EU-systemet, de er på vej gennem Horizon Europe, men de nationale systemer, for eksempel altså det danske system, Innovationsfonden, men også de private fonde, begynder i stigende grad at være missionsorienteret. Og det er måske også her, hvor vi skal ind, ikke bare at sige, hvad det er for en forskning, vi laver, men også hvordan vi kan lave forskning og innovationstilgangen meget mere koblet til de kliniske udfordringer, vi har, og sundhedsmæssige udfordringer, og sundhedssystemudfordringer, som vi så sammen vil gerne gøre noget ved. Bare her er de 5 missioner i Horizon Europe. Hele tankegangen er, at vi ikke kun leverer et output, men vi også har fokus på, hvad for et impact vi skal skabe. Og vi kan se, at nogle af forskningssystemerne her, for eksempel UK Research Councils, hvordan det med impact og impact pathways bliver vigtigere og vigtigere for deres måde at se tingene på. Og hvad betyder det? Jamen det betyder jo, at vores sundhedsvæsen og vores hospitaler og de aktører, der laver forskning og innovation, skal i meget højere grad arbejde med impact pathways, eller det jeg i bogen kalder innovationsbroen. Og hvor vi altid har lavet forskning og innovation, så har vi måske lavet forskning og innovation lidt i periferien af vores kernedrift. Det vi i stigende grad skal, det er, at vi skal lave forskning og innovation, der ikke måske starter inde midt i kernedriften, fordi den kan ikke altid eksperimentere helt vildt. Det vil patienterne nok ikke altid synes er en god idé, men målet må være, at vores forskning og innovationsudvikling går ind og påvirker vores kernedrift. Og det er måske det, at den store udfordring er, hvordan går vi fra venstresiden og over i højre siden. Og der tror jeg, at det handler rigtig meget om ledelse, men det handler også rigtig meget om, at fagpersonerne er med til, både på forskningssiden og på driftssiden, at det er altså en af de ting, vi i de kommende 10-20 år skal have fokus på og skal lykkes med sammen, hvis vi skal have det offentlige sundhedsvæsen udviklet, som vi gerne vil.
Og som både Per og Michael var så venlige at sige, jamen, så handler det jo meget om den her bro, at vi skal have koblet mellem drift og udvikling. Vi har fået lavet et forskning- og innovationssystem, hvor rigtig meget udvikling skubbes væk fra driften og tager sin egen udvikling, og så skal vi til at formidle den, og vi skal til at skalere kompetenceudvikling, og vi skal til at integrere det efterfølgende. Og i dag er vi gode til at finansiere hver af de her 2 bjerge, men vi mangler ofte finansiering af det her. Og så er det måske også en forkert udvikling, at vi laver en udvikling for sig, og så bagefter finder vi ud af, om det kan implementeres i driften. Måske er det fjerde her at lave en 2-vejs motorvej, hvor drift og udvikling i meget højere grad snakker sammen, og hvor de ikke bare snakker sammen nede i hver klinisk afdeling, men jo et sundhedsvæsen, der også udvikler sig meget mere missionsorienteret sammen med andre aktører. Så vi skal have lavet 2-vejs motorvejen her, men vi skal også i høj grad have vores organisationer til at spille sammen som en del af det samlede sundhedsvæsen. Yes. Der var et par podcast, der går videre med nogle af problemstillingerne, men ja, det kan man jo høre på en anden dag, tænker jeg. Yes. Stop herfra. Ja, tak Søren. Også for et glimrende oplæg. Jeg kan sige for min del, at jeg har faktisk hørt nogle af jeres podcasts, og de er glimrende på Mobilize Strategy. Så det kan jeg godt anbefale, at man går ind og tjekker ud. Og alle 3 har holdt jer inden for tidsgrænsen. Det er jo simpelthen en moderators drøm, at det er tilfældet. Men inden jeg kaster mig ud i spørgsmål, så vil jeg selvfølgelig sige ud til alle, der stadig følger med og er med, at I kan stadigvæk nå at skrive ind på chatten, hvis I har et spørgsmål til Per, Michael eller Søren, eller til alle 3, hvis det er relevant. Og så vil jeg også lige gentage, som sagt, at bogen, som de 3 oplægsholdere har kredset om, som jeg holder i hånden her, hvordan skaber vi fremtidens sundhedsvæsen, altså er på tilbud. Der er godt prisafslag 20% i dagens anledning, hvis man bruger den rabatkupon, der hedder fremtidens sundhedsvæsen i 1 ord på vores hjemmeside. Nok om det. Og Søren, du har jo simpelthen været så god at stille nogle spørgsmål også. Det er jo fantastisk. Men det er faktisk nogle rigtig gode spørgsmål, så jeg tænker, vi bare kaster os ud i det. Og det er måske at være lidt mere konkrete i virkeligheden omkring nogle af de erfaringer, man gør sig først til Per. Altså, hvad er Pers erfaringer med at få en ledelse i klinikken til at tage implementering af ny viden eller retningslinjer alvorligt i en travl hverdag? Vil du prøve at svare på det, Per? Hvad dine erfaringer er? Altså, jeg tror, at de seneste år, der har stort set al opmærksomhed og al energi kredset om at bare køre driften. Og på den måde har man defineret det at optage nye ting, har været nedprioriteret. Det er den ene ting. Den anden ting er, at man har også formået og som jeg var inde på, at bygge noget bro imellem forskere og folk, der kvalitetsudvikler. Dem har man sat til at arbejde. Man har udpeget nogen, som havde en særlig opgave i forhold til det. Og så har man overladt det til ledelserne og den menige medarbejdere og skulle implementere det, som du i øvrigt var tale om. Og det er derfor, at vi alle 3 er vendt tilbage til det der drilske implementeringsspøgelse der. Fordi en ting er at få al den nye viden og få det sat op i retningslinjer, så vi ved, hvad vi kan anbefale, så databaser, så vi kan monitorere, hvordan vi gør det her nu. Men for alvor at få lavet ændringen, det er vanskeligt. Det har vi ikke udpeget nogle specielle til, og det ligger ikke i kulturen. Så måske skulle man overveje at udpege nogen, der kan hjælpe implementeringen på vej også. Det er jo sådan den lille gode ting ved at snakke innovation frem for forskning. Fordi, som vi var inde på, i innovationen, der ligger, at det ikke bare er nyt. Det skal også vurderes som nyttigt, og det skal også være nyttigt gjort. Det vil sige, der har man som innovator, der har man forpligtet sig til at implementere det, som man har vurderet som nyt og nyttigt. Nu skal jeg lige huske at slå mikrofonen til igen. Ja, tak for det svar, Per. Og jeg kan jo næsten godt stille spørgsmålet også videre til Michael i forhold til dine erfaringer med at prioritere i faglige organisationer, for eksempel hospitalerne. Og hvad er ledelsesopgaven der?
Jamen altså, man kan jo, på den ene side, så er vi vant til at foretage prioriteringer, fordi der altid foretages prioriteringer i et hospitalsvæsen, som hele tiden skal stå og træffe valg på den ene side. Og så på den anden side, så vil jeg sige, at grundlæggende er vi jo ikke vant til at træffe overordnede, mere strukturelle prioriteringer. Det bliver vi i virkeligheden i stigende grad tvunget til. Altså nogle af de sager, som vi indimellem kalder møgsager, eller de svære sager, eller de politiske sager, der får politisk bevågenhed, eller hvad vi nu kalder de her forskellige sager. Det er jo sager, der handler om prioritering, eller i hvert fald også handler om prioritering. Og det er vi ikke så modne til endnu. Måske indimellem, fordi vi ikke er vant til at tage den slags drøftelser. Måske også, fordi vi frygter den politiske omverden, som indimellem tager nogle af de her sager op og gør dem rigtig svære. Indimellem, fordi vi ikke altid har fagligt tilstrækkeligt belæg for at gå ind i de her forskellige prioriteringsdiskussioner osv. Så jeg tror, der er en grundlæggende kapabilitet til at kunne drøfte prioritering på alle niveauer, som vi er nødt til at opøve i langt højere grad, end vi har for indeværende. Samtidig med, som jeg startede med at sige, at vi foretager prioriteringer altid, hele tiden, i det sundhedsvæsen, som vi også er i på nuværende tidspunkt. Men er det også sådan, jeg ved ikke, meget sat på spidsen, er det sådan, vi undgår også, at det hele ender i drift? Eller det, som Per sagde, at altså, det er det nemme valg i så fald? Hvis jeg skal prøve at svare først, så kan Per måske give en efterrefleksion på det. Jeg tror ikke, at det efterhånden, desværre, er det ikke det nemme valg. Det har det måske været. Og for at karikere det en lille smule, og det er vitterligt også karikeret, vi har været vant til et sundhedsvæsen, som sådan set egentlig har kunne optage mange nye løsninger, kunne implementere nye ting, har i høj grad har haft råd til, haft også personer og ressourcer grundlæggende til at kunne implementere rigtig mange ting. Og på den måde, så står vi nu i en ny situation, enten fordi vi mangler penge, eller også i stigende grad, fordi vi simpelthen mangler ressourcer til at kunne til at implementere de løsninger. Og der tror jeg, at vi er nødt til at have et samspil af mange, både ledere, der tør tage det på sig, men jo skal turde tage det på sig, fordi de også ved, at der er rygdækning for det. Og dermed jo også en politisk stillingtagen til, at vi er nødt til også at kunne have den rygdækning til, at man kan foretage reelle prioriterede valg, hvor der jo også indimellem er sådan med prioritering, at der er nogen, der ikke får det, de allerhelst ønskede, og altså måske endda i en situation, hvor vi skal til at tage noget fra nogen, som de ellers har været vant til at få. Så selvfølgelig, hvis vi ikke kan gøre det med politisk rygdækning, så er det altså også rigtig svært at have ledelsesmæssig mod til at gå ind i prioriteringsdiskussioner. Per, jeg ved ikke, om du vil supplere mig? Jo, kun med den enkelte ting, at mængden af obligate driftsopgaver er enorm. Så stor respekt for de mennesker, som prøver at komme i mål med det, ud under de betingelser, der er arbejdet med. Så jeg har i hvert fald forståelse for, hvorfor det kan være svært at tage noget nyt ind, medmindre man har, at det har overbevisende effekt, og måske i virkeligheden også letter noget af det. Men når jeg siger det på den måde, så er det ikke af disrespekt for driftsledelse, men det er erkendelse af, at mængden af arbejde er så monstrøs, at det kan være svært at være åben og være nysgerrig for, hvad der ligger lige uden for det, man absolut skal. Også fordi der er en kritisk omverden i form af politikere og medier, som følger med, hvis ikke man lever op til, hvis der er lidt for overskredet ventetid, hvis man ikke får den kræftpakke lige bestemt til den tid, man skal, osv. osv. Så det er noget af forklaringen, tror jeg. Ja, tak for det svar. Og så vil jeg hoppe over til et spørgsmål fra Malene. Og Malene skriver, er det altid den enkelte ledelse på den enkelte afdeling på det enkelte hospital, at skulle tage stilling til ny forskning/innovation? Danmark er et lille land, hvorfor ikke tage national stilling og så lave en national implementeringsstrategi? Og jeg ved ikke, hvem af jer den lige rammer mest, eller hvem der har lyst til at tage den.
Altså, jeg vil gerne prøve at starte ud, så tænker jeg, at Søren måske kan have nogle efterrefleksioner på den. Altså, i nogle tilfælde, så tror jeg, at vi er nødt til at netop at få projekter, der rækker på tværs. Det er der nu i øvrigt en hel del medicinsk forskning, der lige præcis netop, fordi vi er et lille land, og dermed er vi nødt til netop at række på tværs af rigtig mange matrikler for netop at udføre den relevante forskning, der er. Men jeg tror, der er en pointe her netop, at forudsætningen for, at vi nogen selvfølgelig kan skalere, standardisere, kan lave også ensartede tilbud rundt i det danske land, det er, at vi også nogle tilfælde bliver endnu bedre til at se forskningsaktivitet som noget, vi skal gøre sammen, og jo dermed også, fordi jeg egentlig ser forskningsaktiviteten ikke som noget, der er helt adskilt fra implementering, at så er det i virkeligheden også derigennem, at vi sikrer, at der faktisk implementeres. Og den her not invented here, det er jo en problematik, som vi er nødt til at få lavet lidt nogle håndgreb på, fordi jeg tror, vi er nødt til at blive endnu bedre til at kan skalere og implementere hurtigere, lave nogle forandringshastigheder, der er endnu hurtigere ind i det fremtidige sundhedsvæsen. Og hvis jeg skulle supplere, så vil jeg sige, altså jeg tror, at Danmark faktisk set udefra har en rigtig god størrelse. 5 millioner mennesker og det sundhedsvæsen, vi har, der kan man faktisk godt lave noget rigtig fornuftigt på nationalt niveau. Men jeg tror, det er rigtig vigtigt, at vi jo så netop også hjælper hinanden og miljøerne med at sige, altså det her not invented her og en vis konkurrence mellem miljøerne, det skal vi på den ene side acceptere, der er, men vi skal også på den anden side sætte det lidt i bero, når vi prøver at lave mere nationale overgribende øvelser. Og jeg tror, en national sense of urgency, om vi så kalder det en implementeringsstrategi, eller vi kalder det, hvordan får vi lavet et mere transformativt sundhedsvæsen, altså hospitalerne bliver bedre til at udvikle sig. Og nu er jeg ikke sat i verden for at fremhæve nogen bestemt hospital, men jeg synes, det er interessant, at Rigshospitalet lige er kommet ud med en ny strategi, hvor lige præcis det her med at flytte sig hurtigere og innovere hurtigere er en del af den strategi. Det bliver jo en kæmpe opgave, men der er jo ingen tvivl om, at når Rigshospitalet begynder at sætte sådan en dagsorden, også netop siger, at det ikke bare vores hospital skal blive bedre, vi skal også tage på os og gøre det samlede sundhedsvæsen i Danmark bedre sammen, jamen så begynder der at ske noget. Men jeg tror, at det bliver et både og, fordi noget nationalt, noget overordnet, noget top-down, både fra ministeriel side, fra de faglige selskabers side, men også noget bottom-up, hvor vi rundt omkring får ejerskab til det. Men hvor mere vi ledelsesmæssigt og strategisk får sat en sense of urgency-dagsorden om, at det er både bottom-up og top-down, og at vi alle sammen har en opgave her. Og så skal vi langsomt og sikkert bevæge os ud af den driftorientering. Ikke at vi ikke skal lave drift hele tiden, men som det primære, og det der hele tiden måske er grunden til, at vi har svært ved at innovere. Det skal vi have bevæget os ud af, og det kan man ikke gøre fra en dag til en anden. Det er et langt sejt træk hen over måske en 5-10 år, hvor vi får mere fokus på innovation, og mere fokus på innovation, ikke bare noget på ydersiden, men noget, der hele tiden flytter vores drift, for det er jo gennem driften, værdien skabes. Det er jo ikke innovationen i sig selv, den er også vigtig, men den er jo mere et middel til, og målet, det er en forbedret drift. Og det er der, værdiskabelsen ligger, men at vi bliver bedre til den transformation fra udvikling til drift. Og det tror jeg, det kan vi lykkes med. Altså, når man kigger på det sundhedsvæsen, der er i dag, så ser det jo markant anderledes ud, end det gjorde for 20 år siden. Og vi er også blevet markant klogere på, hvordan vi flytter sådan et væsen og organisationerne. Så hvorfor skulle vi ikke kunne lykkes med det på de næste 10 år? Men det kræver en vis fælles sense of urgency. Ja, flot. Godt langt svar, og tiden løber fra os. Mit ur siger 15:59. Jeg prøver at se, om vi ikke kan nå et par spørgsmål flere. Der er heldigvis blevet stillet en del spørgsmål, men det er klart, at hvis nogen hopper fra, så gør de selvfølgelig det. Men jeg har et spørgsmål fra Anne. Hvordan identificerer vi de kliniske indsatser, der ikke er evidens for virker? Det vil sige overflødige indsatser. Skulle det være de kliniske selskaber? Venlig hilsen, Anne. Kunne det være dig, Per, eller hvem, der har mulighed for at svare på den? Jeg vil foreslå, at Michael prøver at starte. Ja.
Det vil jeg gerne prøve at give dem altså et bud på. Altså man kan sige, i virkeligheden så skal vi have lavet jo helt grundlæggende en form for evalueringskultur, hvor lige præcis netop den her bro mellem udvikling, drift, er det, der bliver dannet med den her evalueringskultur. For i virkeligheden skal vi jo forholde os til hele tiden, at vi har implementeret noget, som viste sig, eller vi implementerede med dokumentation for evidensen for det, men når det så bliver spredt ud i real practice, så ved vi ikke præcis, hvor godt og for hvem det egentlig virker, og nogle gange så bruger vi det også til nogen, som ikke nødvendigvis lige var med i de kliniske forsøg osv. Men en egentlig evalueringskultur, hvor vi faktisk løbende jo monitorerer og følger op på, og virkeligheden er med til at, kan man sige, sådan lidt fase 4-agtigt for at tænke over, hvad er det egentlig, vi har dokumentation for, hvad er det, vi bliver ved med at blive, skal vi klogere på. Det er sådan set i grundlæggende noget af det, vi egentlig mangler i et sundhedsvæsen. Og det lyder egentlig lidt sjovt at kan sige sådan noget her, men der er masser af ting, lige så snart vi har haft dokumentation for, at der har implementeret det, så ved vi faktisk ikke rigtig så meget om, hvorvidt det egentlig virker i den sammenhæng, som vi implementerer det i. Og det er jo sådan set egentlig det, der er behov for. Ja, Jeg ved vil ikke, du om tilføje det- noget, Per? Nå. Nej, lad os holde os til det, selvom der er et spørgsmål, det sidste spørgsmål. Ja, Joachim, hvis det er, jeg må bryde ind, så det sidste spørgsmål, som jeg synes, vi skal stille, det er jo sådan set, hvordan sikrer vi, at vi faktisk netop får, fordi nu siger vi hospital rigtig mange gange, og det, jeg synes, der i virkeligheden er problematisk med det er jo sådan set, at i den grad skal vi have tænkt det hele sundhedsvæsen ind, og det vil jo sige, at altså, en del af det, som der også er en problemstilling, og som vi også rækker lidt ind over omkring i bogen, det er jo sådan set, hvordan får vi det primære del af sundhedsvæsenet med, kommunerne med i den her, hvor der foregår en et langt mindre omfang forskningsaktivitet. Og det synes det synes jeg er et sindssygt godt spørgsmål, som vi faktisk ikke rigtig har et rigtig godt svar på, men noget, som jeg synes, vi bør i stigende grad begynde at beskæftige os med, og som vi sådan set også bør have begynde at få nogle svar på. Så rigtig godt spørgsmål. Tak for det. Ja, det var Anna, der stillede det med kommunerne. Og det er rigtig godt, og det er også noget, man kan læse mere om i bogen, hvor der er hvor det udfoldes yderligere, det med i hvert fald også det kommunale perspektiv. Ja, Per, har du en sidste bemærkning? Vi har et kapitel i bogen, der handler om sundhedsklynger. Og de ser jo meget forskellige ud rundt omkring i landet, men når vi nu om godt et halvt års tid kender til Sundhedsstrukturkommissionens arbejde, så bliver det interessant at se, om sundhedsklyngerne har fået nye opgaver. Det vi advokerer for, eller det der advokeres for i det kapitel i bogen om sundhedsklynger, det er, de kan i virkeligheden bruges som en forskningsinnovationsmotor. Men det kræver, at man er opmærksom på det, at man får lov til det, at man ikke bare bliver sådan et sted, hvor man politisk og højere administrativt, bureaukratisk diskuterer noget, som er nationalt bestemt. Men der har man altså konstruktionen, som i nogen grad kan forsøge at løse det, som Michael er inde på, nemlig at få et samlet sundhedsvæsen, og ikke bare hospitaler. Perfekt. Tak for det, jeg så vil betragte som den afsluttende kommentar. Der er stadigvæk en del spørgsmål, og jeg beklager, Anders Måbjerg, du har stillet flere spørgsmål. Det når ikke at komme med den her gang. Vi er løbet over tiden. Men det kan være, at jeg samler de spørgsmål, som ikke er blevet besvaret, og så kan det være, at de tre oplægsholdere vil prøve at besvare dem på et senere tidspunkt. Ligesåvel vil de tre PowerPoint slides også være muligt at kunne få tilsendt, hvis man henvender sig direkte til forlaget og efterspørger dem. Det er i hvert fald noget, som alle tre har nikket, at det vil de gerne. Også selvom Søren er forsvundet fra æteren for nu. Men jeg vil takke af for den her gang. Tusind tak til Per Jørgensen, tusind tak til Michael Bæk og ikke mindst Søren Barlebo Rasmussen. Og tusind tak til alle jer, der har fulgt med her en helt almindelig mandag eftermiddag. Uden jer, ja, så var der ikke noget oplæg. Så god mandag eftermiddag herfra, og farvel.